Nej, var I forsigtige, drenge. Yeah. What? Det er faktisk sådan, når man har leget italiensk tenor. I hvert fald for mit vedkommende. Så løber der en enkelt svedperle eller to ned ad ryggen. Og jeg begynder at tænke på en enkelt ting. Det er at komme hjem. Og bare tænde for den varme hane. Og lade vandet glide ned i karret. Så har jeg det med at tænde sådan et stearinlys. I ved dem der med vaniljeduft. Jo, alt skal virke, ikke? Og så tager jeg, og så stripper jeg helt ind til mit babysuit. Og så glider jeg langsomt ned. For nogen bruger bruser, andre et bassin. Men jeg ved, hvad jeg godt kan lide, før jeg går i seng. Jeg tager et karvad, baby. Jeg tager et karvad, baby. Jeg tager et karvad, baby. For der er plads til lidt af hver. Og føler du dig ensom, så kommer skub min krop. For der er plads til en til, hvis du tør komme op her i mit karvad, baby. Her i mit karvad, baby. Her i mit karvad, baby. For der er plads til lidt af hver. Skub mig, drenge. Sauna har ingen svømmepøl. Men kom blot og besøg mig, så giver jeg en kop øl her i mit karvad, baby. Her i mit karvad, baby. Her i mit karvad, baby. For der er plads til lidt af hver. Okay, Willie, sådan er det. Og drikker bajer og klipper laksen med neglesaksen. Vi skrubber ryggen, det er bare lykken. Den får med sæben og smil på læben. Vi har det herligt, der er noget særligt, det er sådan.